Hej, så er det onsdag, og velkommen til kanalen. Jeg hedder Louise, og hvis du er ny, så er jeg gift med Claus, og vi har 4 børn. I dag der er det onsdag, og Agnes hun skal lave mad sammen med sin efterskole. Og i dag der skal vi have, jeg tror det var nogle burger. Jeg tror i virkeligheden originalt, så var det sådan nogle kyllingeburger. Men vi vælger at lave oksekød. Og så har jeg været nede og handle lidt. Så jeg har bare varer alle vejene her i bilen. Og her og derom, hvis man kan se det. Og stadigvæk her. Det småregner, og der er simpelthen en koncert. Så vi skal være online til koncert. Og når jeg kommer hjem, så skal vi have noget frokost, og så skal de små piger og jeg, vi skal pynte et fint bord, så vi er rigtig, rigtig, rigtig kan nyde den her koncert, der kommer. Det er super godt initiativ. Vi glæder os helt vildt. Men indkøb, check, og det er jo onsdag, så jeg er fri, så derfor bliver det mig single, der er ude og lave det. Og de andre, de er i skole og på arbejde. Så det bliver skide sjovt. Følg med. Så skal vi lige se, hvad hen der smørksakken laver. Ja, jeg får at sætte ting frem. Hvor to her, der er det bare 250 ml. Ja, men jeg synes bare, du skal... ja, der er sådan et mål til det. Altså sådan et målebæger. Jamen, der er så 250 ml. Ja, det er bare fordi, den er så skræmmet. Den er lige ved at gå i stykker. Kan du se, den er været helt i stykker i plastik? Ja. Nå. Så du gør simpelthen bare klar til hvad, til hvad siger du? Bollerne. Til bollerne, okay. Og så jeg tog sådan en her frem til kartoflerne, tænker jeg, du kan lave. Den er lidt scrambled, men det går vel. Det bliver lækkert, så skal jeg lige have gjort klar til pigerne, at vi skal have dækket bord herovre. Jeg finder lige sagerne, og der ligger de flotte servietter her. Så flotte. Finder lige noget du. Lageredike, det er den, der står ude i bryggerset. Så Agnes, hun er ved at gøre det helt klar. Lidt mere preppet end sidste gang. Ja. Tror jeg er meget godt. Hvad siger du, Agnes? Det skrev jeg også ud, fordi der var ingen snart, der var ordentligt gjort klar sidst, at vi skulle være klar den her gang. Okay. Nå, og jeg har fundet glasene frem. Vi skal have en drinksbakke. Og jeg tænker faktisk, at de små piger, de kan godt sidde og lave nogle flotte sukkerkanter. Og Bassum har været blive testet for corona. Ja, Bassum har været blive testet for corona, så endnu en corona. Jeg har fundet nogle balloner. Jeg skal op og finde sådan en ballonstand. Så har jeg sådan nogle glitterting. Og så ja, bare lidt pynt og lidt hygge i blomster og en kniv og sådan noget. Så nu kan jeg snakke og kalde på de små, så de kommer hjem til. Correct. Ja, så fik jeg nogle frø. Ja, jeg synes, de passer til farven. Men jeg tænker på, hvis nu... at vi rykker stolen ud først, og så lægger du den på. Er det her lange? Nej. Og vi skal have lavet sukkerkanter på vores, vores glas. Ja, det vil jeg gerne. Glasene står derovre. Ja. Men mor, hvordan puster man ballonerne, når de... Først så skal du hive dem en hel masse. Ja, fordi ellers så er de simpelthen for stramme. Det er derfor, jeg er blevet helt rød i hovedet. Nej, derfor. Hvor mange gange skal man gøre det? Så den er blød. De står på halvvæggen. Ja. Jeg går lige op og finder den der ballonstand. Jeg kan ikke finde de sidste 3 ting. Okay. Så ved jeg, om I har det. Nu er den blød, tror jeg. Jeg prøver. Jeg kan ikke finde røde, der er helt fint, der er lageret. Jeg kan heller ikke finde bredbladet på sættet. Kan du ikke selv skrive det til mig, Kjell? Mor! Thank you.
færdige med vores flotte forårsbord. Med serpentiner og servietter og balloner og alting. Det ser fint ud derovre. Og Agnes er i gang i køkkenet, og hendes venner er ved at tjekke ind også. Så nu vil vi hende lige komme til. Hvordan går det? Det går godt. Ej, det er smart, hva'? Laver du dem lige i rigtige pomfritter? Hvad gør de andre? De skærer dem. De skærer dem. Det er også nogle store nogle. Sådan nogle wedge. De gider ikke være så fancy. Nej, nej, nej. Så fancy er det ikke. Og så er der dig her. Åh, den ser god ud. Og... hvad skal du så have? Hampefrø på. Den er måske lidt for høj. Så må vi prøve at se en gang. Der er kommet hjælp i La Kitchen. Il Papi. Det var simpelthen nødvendigt, at hun var for langt foran, så det var for kedeligt at stå ude alene. Ja. Nå, okay. Altså, jeg er snart færdig. Jeg er jo en time. Hvad er det, du har der, skat? Guacamole. Mmm, det ser godt ud. Hvorfor kan man ikke se de andre der med? Fordi jeg står lige på opskriften. Nå. Vil du gerne se dem der? Næh, jeg skulle bare se, hvordan deres mad ser ud. Det ser ikke ud. Det ser dejligt ud. Creme fraise. Eller hvidløs et eller andet. Mm. Og Ile Papi er i gang med nogle Ile Bøffers. Hvad med din dej? Hæver den? Ja, den blev så stor i vores børn. Wow. Og mine kartofler, de skulle have en halv time, tror du ikke så, cirka? Ja, i hvert fald. Ja. Jeg tog lidt ekstra olie på, fordi det var også ikke nok, det havde taget ned i posen. Nej, det er det ikke. Nej, så er det ikke roligt. Det ser dejligt, dejligt ud. Jeg kan passe dem. Og så er der, så har du lavet chiliolie. Eller, eller sådan noget. Chili mayo. Chili mayo. Hvad med din rødløg? Skal du ikke også lave det? Jamen, det er det eneste, der mangler. Er det det eneste? Ja. Så er vi klar. De er nykøbt. De er nykøbt. Må jeg se jer to i? Ej, hvor ser I godt ud. Det er godt. I skal lige passe på stearinlyset bagved, at I ikke rammer det, fordi det gør af. Ja, bare lad lige være. Ikke løb for hende. Hvad er du i gang med, Anders, nu? Lave rødløg. Jeg laver rødløg. Skal syltet rødløg, ikke? Jo. Jeg gider ja. Så ikke prøve at give med det. Ej, det er også rædsomt, sådan nogle løg der. Det er sådan, at jeg skulle løbe. Hvad prøver du? Hvad er det sodavand? Hvad er det for noget sodavand med mango i? Mango sodavand. Mmm. Sådan. Ved at blive kogt rødløg her til vores burger. Ej, det bliver så lækkert, Agnes. Og den der kan godt tåle det. Den er en god ovn. Ja, den skål kan godt tåle det. Ja. Wow. Går der nogle lækre boller? Ja. De er gode. Og ovnen, den kører. Og før vi er klar. Ej, ser det godt ud. Salaten. Hvor er dressingerne henne, skat? Der er så bukøn, fordi jeg tænkte, at de er så lækre, når de er helt varme. Nej, det er rigtigt. Det er super. Og jeg er også klar, nu, lille mor. Var det fint? Ja. Så er jeg helt klar. Og vi skal have fundet en sang, vi skal have ønsket i aften. Mm. Okay, tænker du? Jeg ved ikke, min far han er ret fast på chukadue. Det var en lille og krukket dille. Den? Det kan jeg ikke. Kan du ikke? Det var den, vi snakkede om i leden aften. Hvad koste? Wow. Hvad koste det, Ron? Og det bliver spændende at se. Men altså, de har jo ikke til 100 familier, vel? De spiller nok ikke 100 sange, tror jeg. Chubidua, men der er i hvert fald, jeg vil bare sige, jeg tror, der er god odds for, at den bliver valgt i hvert fald, hvis det er en Chubidua-sang. Og jeg tror, der er mange, der vil have Chubidua-sang. Kan du huske, hvad bandet hed? Chubidua? Nej, dem som... Så er det tid til, at Mettes også skal i gang med... Kom og lære. Crazy godt lifehack, hun havde kørende der med de der... Hun tager sådan nogle kikærter fra en dåse. Og så kvaser hun den bare lige lidt. Så kan man lige mose eller hakke den, som man nu har lyst til. Ja, det er det. Skal være fint eller godt. Hvad er det godt? Jeg har købt lidt øl.
og lidt sodavand, og jeg er simpelthen så ked af det. Jeg kom til at vælge en light. Er de begge to light? Nej, nej, det er jo bare sådan en. Hvad skulle du? Undskyld. Undskyld. Og så har jeg valgt Grimbergen og ale. Det bliver festligt. Prøv at se, hvor gode de er. Ja, skal de ikke snart ind i ovnen? De skal kun have 14 minutter. Okay. Og der er lige 10 minutter til. Hvis vi skal spise klokken 6. Ja. Det ser god ud. Mega. Så er der gang i grillen her til Agnes Caféaften, Caféburger. Foregår ude i haven i sådan noget små regn, sne, slud, ting. Med pandelygte, fordi det er på grund af vores vildmarksbad, så er grillen blevet flyttet derfra, hvor den plejer at stå. Står den herovre ved drivhuset. Ude i det fri. Så jeg står her med pandelygte ude i mørket og griller. Dejlige bøffer til vores burgere. Hvad ser vi her? Se, så dypper du ned i citronen, og så røg sukkeret. Nej, du skal ikke vende den om. Sådan der. Så prøver jeg at holde den op i lyset, så jeg kan se den flotte kant. Wow! Og så stiller du den tilbage. Og dammer. Wow, hvor er I gode, mand. Jeg er meget over på den anden side der. Det gør ikke så meget. Hyb med det. Hej. Det bliver perfekt at drikke champagne med dem. Mm. Vent lige, der er til vi er færdige. Det er så fint ud, hvad jeg. Kan man tage noget mere på en paprika? Du kan godt tage paprika, og der er også sådan noget. Jeg har kun to, og det er her. Ej, de ser lækre ud. Så er det krydderi. Så er bøfferne blevet vendt. Vi vil lige have 2 minutter på den anden side, så er vi klar. Agnes har bagt boller og lavet guacamole og chili mayo og alt muligt lækkert. Syltet rødløg, og det er ren fest. Ej, hvor ser det lækkert ud. Og du har dit eget lys med? Ja, jeg har en havelampe med. Ja, det ser godt ud. Der er rigtig mørkt ud. Hvor de der ting, der ja, det gør de altså lige rundt omkring. Det var så er der Café Burger. Ej, det ligner nærmest en fødselsdag, Vera. Corona Café Burger. Corona Café Burger. Og så er der Faxehus Corona Café Burger. Faxehus Corona Café Lækkerier. Og ej, nu bliver jeg en oplukker. Det gør jeg ikke, den lækker derinde. Ej, hvor er du god, mand. Du er stjernen i mit liv. Jeg er simpelthen så fremsynet. Jeg kan ikke håbe. Nej, det er rigtigt. Vi kom til at. Hvad siger du om Agnes flotte burger? Og de ser lækkert ud. De er lækkert i bunden. Det er altså, nu når man ikke kan komme ud på café. Og se bøffen. Og bøf, ja. Ej, det ser altså godt ud, det gør. Ja, og den sodavand, den ser også lækkert. Og koncerten starter kl. 7, så vi har en time til at spise og rydde op. Før vi skal have fundet chips og hyggeting og sager. Chips! Nej, jeg er 7 minutter. Hvordan siger man lave det? Ja, det ser mega lækkert. Ja, det har jeg. Ja, hun har. Hun har lavet det her rødløg. Ja, hun har lavet det hele. Hele. Bortset fra de flammegrillede bøffer. Flammegrillede bøffer. Så har lavet guacamole. Og så der I vælter det bare. Chili mayo, den har hun faktisk. Ikke fra bunden af i hvert fald. Nej, jeg har taget noget. Du har hældt den op i skolen. Ja, du har hældt den skolen op og puttet lidt ekstra chili i. Det er rigtigt. Det er flot sprøjter og sprøjter. Det ser lækkert ud. Ej, prøv lige at se, hvor lækker den der burger blev. Den er stor. Ja, den er kæmpe stor. Det er ikke en, man kan gnave over. Nej. Du har. Vil jeg drikke, du bare solvand derovre? Den der. Ja. Nå, okay. Syltet rødløg og amenam. Kommer der fluer ud af lysene? Det har jeg aldrig hørt om. Må se. Det gjorde jeg før. Er du sikker på, at det er fluer? Er det ikke sådan nogle Det ved jeg ikke. Agnes, er der ikke adgang til koncerten nu? Der er ikke nogen møde overhovedet. Er der ingen? Nå, okay.
Men vi er ved at få lavet drinks klar, og der er slik og hygge og kager og chips. Hvad så, Vera? Kan du godt lide chips? Se de der fisk. Ja, de ser gode ud, de der salte fisk, ikke også? Mm. Men er de stærke? Ja, mega stærke. Hold da. Lækker du, hva'? Ja, lækker dejligt. Så det er, så har I lige fået kafé-rum, Agnes. Det kan kun gå for langsomt, men det kan også godt være. Der står fodboldspil. Der er til en af brandværen. Det er også så godt klart. Der står der en fodboldspil. Det står klar til det samme. Hvor forsinket blik i det er vel, der er nej, han er dygtig. Nogen, der kender det billede? Ja, for jeg så det, da det blev skabt. Det tror jeg nok ikke. Og hvad er der til mig? Der er guldkarameller. Hvorfor der er guldkarameller? Det er sgu da fordi, at vi har hyret en band i aftens anledning. Og det er guldholdet. Ej, hvor bliver det hyggeligt.